Endnu nu står vi overfor her, hvor der er fokus på nogle rigtig vigtige nøgletal i den globale økonomi. Først og fremmest den amerikanske økonomi får vi nøgletal fra, men også et par stykker, der er værd at hæfte sig ved for Europa. På den globale geopolitiske scene, der er der sådan ligesom lidt ro på for tiden, hvor vi har handelsforhandlinger mellem Kina og USA, der faktisk ser ud som om, at de kommer til at ende i en eller anden form for aftale, sandsynligvis inden for den næste måneds tid. Brexit, der har vi helt ro på. Faktisk er det meget, meget få informationer, der kommer ud. Og spørgsmålet er, om Storbritannien skal til EU-parlamentsvalg. Det tror jeg, det ender med. Jeg tror ikke, de kan blive enige om noget som helst før den 23. maj, hvor de skal til Europa-parlamentsvalg. Så har UK frem til den 31. oktober at få en eller anden aftale i stand med EU. Time will show. Andet kan man vist ikke sige om den udvikling. På nøgletalssiden i den her uge er der primært fokus på den amerikanske arbejdsmarkedsrapport. Nogle kalder det amerikanske kongetal. Den kommer ud på fredag. Ovenpå en positiv udvikling i sidste måned, så forventer man faktisk en lige så positiv udvikling i den her måned. Omkring lige knap 200.000 nye i beskæftigelse i den amerikanske industri. Det må man trods alt sige, at det er ok. Ellers kommer USA med ISM-indikatorer. Det er aktivitetsindikatorer for både industrien og service. Og der ligger vi altså op i lejre, der hedder 55-57. Og der skal man lige huske på, 50 det er altså der, hvor der er balance. Og så når du er op i 55-57, jamen så har man faktisk en rimelig markant fremgang i økonomien. Måske ikke helt et boom, men stadigvæk markant fremgang i den amerikanske økonomi. I Europa er der fokus på væksttal ud af eurozonen. Vi har også Frankrig, Italien, tirsdag formiddag. Frankrig er kommet ud med 0,3% vækst som forventet. Europa forventes at komme ud med ligeledes 0,3%, når tallene kommer herover omkring middag. Og det er jo et ok tal, men jo noget ned i kadence i forhold til der, hvor vi startede sidste år, og hvor vi har set en langsom nedadgående tendens i den europæiske økonomi. Ikke negativ vækst, men nedadgående tendens i vækstmomentet i den europæiske økonomi. Det bliver primært sandsynligvis lande som Spanien. Måske delvis kunne der måske godt komme lidt overraskelser ud af Tyskland på den lille positive side, men ellers er det faktisk Spanien, som er en af de helt store vækstdrivere i eurozonen i de her kvartaler, vi er inde i PT. Europa kommer også med inflationsdata. De er jo vigtige i forhold til den europæiske centralbank. De har først mødet den 6. juni, men man alligevel... Vækstmoment plus inflationsdata er altid vigtige indikatorer på, hvor den europæiske centralbank bevæger sig henad. Der forventes en lille optur i inflationen, men det er stadigvæk på nogle meget, meget lave niveauer. 1% for den underliggende inflation i eurozonen, det er altså kun halvdelen af målet for den europæiske centralbank. Så der har vi nogle informationer, der kommer ud, og generelt så er ECB jo meldt ud. De kommer med nogle ekstra tiltag i forhold til bankerne her til september. De kommer ikke til at røre ved renten i år, og vi skal ind i 2020, før der kommer en renteforhøjelse, og lad os se, hvornår den kommer. Så indtil videre er der tallene, kan man sige, ud af eurozonen. De peger i retning af stabil, meget, meget lave renter. Og indtil videre, der taler tallene faktisk også for i USA, at det er også stabile renter, men på et lidt højere niveau, end dem vi ser i Europa.